klar til at stille dig nogle frugter? Jamen, du får bare stille spørgsmål, og ja. Jeg skal forsøge at svare så godt jeg kan, ja. Okay, det gør jeg. Det vil sige, du kan se, selskabet hernede på, din skærm, ikke? Jeg ser mig selv på min skærm, ja, men jeg ser ikke dig nu. Du ser ikke os? Okay. Ja. Jo, vent, nu skal jeg se. Jeg skal flytte den lidt. Jo, okay. Jeg ser dig, Jan. Gør du det? Ja, jeg ser dig. Ser du også de andre? De andre ser ikke, nej. Jeg er på, det er som jeg er ute i en skog. Jeg har et bilde der, vi er ute i skogen, begge to, og nu vifter du med hånden. Ja, det vifter, der sidder nogen bagved også, ikke? Jeg sidder i hele forsamlingen. Ja. Okay, godt Thor. Vi starter med at prate sammen, som det er, ikke? Vi snakker som det er. Vi snakker som det er, og det er bedst, du taler norsk. Jeg prøver bare at tale dansk, og du taler norsk, så forstår de det nok alle sammen, håber vi. Ja. Hvordan begyndte, hvad vil du tale om? Jeg vil hellere spørge sådan, hvad vil du tale om? Ja, det er vel sådan, Jan, at både du og jeg og vi andre, det vi længter at snakke om, det er jo livet og kærligheden, ikke sant? Jo. Og det handler om, det er jo at finde former for at kunne være en budbærer for det Martinus har gjort, og alle analyser og all tekst og alle bilder og alt, all bevissthet som han har givet os. Det er jo, som jeg ser det, så har jeg fået så mye fra Martinus, så jeg forsøger at finde måter at give det videre til mennesker i min nærhed og i Sverige da, i første omgang. Hvordan har du gjort det? Ja, det begyndte jo allerede for 40 år siden, Jan, og jeg har jo da de sidste, siden da det kom frem, en brosjyre som het et vindu til evigheten, som du også kender. Den blev også på svensk et fönster til evigheten, og der blev det lavet en utstilling som heter det samme, og den har jeg da vært og satt opp på Svenske Bibliotek. For jeg oppdaget at Martinus litteratur, Tredje Testamentet, har jo vært presentert på Svenske Bibliotek i over 60 år. Ja, så det var helt naturligt for mig, og jeg spurte Rolf, da har dere aldrig forsøgt at snakke med bibliotekene? Nej, det har vi aldrig gjort. Men da begyndte jeg at snakke med bibliotekene og spurgte, men kan ikke jeg få komme til dere og have en udstilling? Og da trykte jeg op 10 likedanne udstillinger af et vindu mot evigheten, og jeg fik mange nej fra bibliotek, men jeg fik også mange ja. Og når jeg havde fået mange ja, så blev det lettere og lettere at snakke med bibliotekene, for da havde jeg skaffet mig referencer til at kunne komme med dette vigtige budskab. Så det har fungeret ja, ganske fantastisk. Og det her havde ikke været muligt, hvis jeg ikke havde haft en stærk gudstro og tillit til at jeg skal bruges i det gode tjeneste for en god sak. Og man finder ikke noget bedre sak end Martinus at arbejde med. Så da har det faldt mig veldig let, og jeg har jo haft, som jeg har fortalt det, så har jeg haft egne oplevelser, og allerede for 40 år siden, så havde jeg oplevelser som ikke var af denne verden, og det var jo da Martinus som reddede mig. Og da vil jeg give tilbage det jeg kan til at forsøge at hjælpe Martinus til at komme ud til et større publikum og en, ja, forsøge at spride information om. For jeg laver aldrig noget propaganda, jeg overtaler aldrig nogen, men jeg gør det tilgængeligt på den måde, at jeg præsenterer et informationsmateriale, og det samme gør du, Jan. Vi jobber jo ganske likt, du og jeg, har jeg mærkt. Vi har stort set samme materiale, du har udviklet endnu mere materiale, men vi er jo ikke sælgere, slik at vi skal overtale nogen. Vi er informatører, slik at vi skal gøre det tilgængeligt og bringe Tredje Testamentet til en større publikum. Det er vel det, som er både din og min opgift, Jan, eller er det ikke det? Præcis, præcis. Ja. Jeg ved, du var, Thor, du var i Sindal i 2007
og se den der udstilling, vi lavede på Sindal Bibliotek. Den gjorde indtryk på dig, ikke? Den gjorde stort indtryk. Jeg havde med min kamera og fotograferede hele udstillingen. Og så når jeg kom hjem til Sverige, så spurgte jeg Rolf, kan ikke vi ha en udstilling i Sverige? Og da spurgte jeg Rolf, ja, men jeg ved ikke hvordan man gør, og da har jeg lidt erfaring fra trykkeri og sånt. Så vi trykket da 10 likedanne udstillinger, og så trykket vi brosjyrer. Og de samme brosjyrene har jeg dere haft i Danmark, som vi har haft her i Sverige. Nu det der med at være informatør, det har jo lidt med markedsføring at gøre. Du har jo også haft, ligesom mig, med markedsføring at gøre, ikke? Og ja. Hvad var din baggrund som det med markedsføring for dig? Altså gøre ting tilgængelige. Hvad var din baggrund der? Ja, jeg har jo arbejdet i Sverige som administrerende direktør for et tysk firma. Og da er det jo snak om at kunne kommunicere. Jobber du som informatør i et stort selskab, så det vigtigste er jo at forstå da de nøkler som finns i kommunikation. Og det er vel det jeg har lært mye av, og det er det jeg har forsøgt at bringe videre til Martinus, at man som informatør bruger de nøklene som man vet fungerer. Og det er jo det vigtigste der, det er at være snill og hyggelig til mennesker. Informatørens opgave er så veldig god. Om du er snill, og du er god, og du er ærlig, og du snakker med mennesker, ja, men da er du allerede en informatør, så det er jo egentlig veldig enkle verktøy for at blive en informatør. Jeg forstår på dig, Tore, at du har lavet, du sagde til mig i går på telefonen, du havde lavet omkring 60 udstillinger på biblioteker, og omkring 30 yderligere på det, der hedder krop, sind, åndmesser eller helsemesser. Hvad er forskellen på den to slags udstillinger? Ja, forskellen er ganske stor, fordi at på en messe, som du ved, så er det ofte en lørdag-søndag. Og man har et vist stand, så man har kanskje plass til 2, 3, 4 symboler og noen bøker og noen brosjyrer. På biblioteket så kan utstillingen være på et bra sted, kanskje i 3, 4, 5, opp til 6 uker. Og der er det jo da mennesker som kommer og går forbi og tar en brosjyre og så videre. Og i forbindelse med de utstillingene på Svenske Bibliotek, så har jeg da hatt introduksjonsforedrag og fortalt hvem Martinus er og hvilken fantastisk eventyr det er og gå inn i litteraturen og få et kart og et kompass over livet. Og det er jo det han har gitt oss, en bruksanvisning, men vi må jo leve livet selv, og selv om vi har lest mye og forstår alt i hodet, så må vi jo flytte alt fra hodet og ned i hjertet, som du vet, Jan. Det er jo der det handler om å få connection med hodet og hjertet, og få balans på følelser. Så når man får den her balansen, som jeg hadde en kort stund for 40 år siden, da jeg hadde et klart seende, da var, tror jeg, mitt intellekt og min følelse i ganske stor balanse. Men etter at jeg hadde den opplevelsen da for 40 år siden, så og det holdt i seg 5 måneder. Men etter det så fikk jeg jo bare vite at du skal ikke komme her og tro du er noe, du må ned i mørkere. Og så fikk jeg gå ned i mørkere og forstå da at jeg har en del stener i ryggsekken som jeg må arbeide med. Thor, det du prater om, det du taler om, det er at du havde et kosmisk glimt, forstår jeg. Kan du lige fortælle tilhørende her, hvad der foregik i de dage der for 40 år siden? Ja, skal man forsøge at sætte ord på en kosmisk glimt gennem at fortælle om det, så bliver jo den kosmiske glimten veldig fattig. Og Martinus forsøger jo at fortælle gennem litteraturen sit kosmiske bevidsthed, og vi kan jo læse om det, men vi kan ikke opleve det. Jeg oplevede jo en kosmisk glimt, og
Og det er jo noe helt enestående og fantastisk. Og da blir man, det er som det også Jesus sier, man er oppe på forklaringens berg, og man ser allting veldig klart og tydelig. Og man blikker ut over verden, og man forstår sin egen udødelighet, man forstår alle livs eksistens, og man forstår at vi alle er like, og vi forstår at man er utviklet ifra et ganske primitivt stadie til å gå mot lyset og et mer fullkomlig stadie, men at vi er i brytningsfasen imellom det å være et uferdig menneske til å bli et ferdig menneske. Og den turen, den reisen, den deler vi alle sammen, at vi står sammen her, fordi vi er på jorden for å spride lys og kjærlighet, og vi har alle nå vår oppgave og alle vår mulighet til å gjøre det på en veldig, veldig fin måte. Men det er jo sånn at jeg har jo etter det hatt små, hva skal jeg si, kjenninger, der jeg får, der inne i mitt hjerte og inne i min sjel, så blir jeg hellig, altså man blir berørt til tårer når man kjenner den tilværelsen i hjertet. Og det her er jo da 40 år siden, men det er jo det som har drevet meg gjennom hele livet, disse opplevelsene og den kosmiske glimten jeg fikk, og den forklaringen som Martinus ga meg som redde livet mitt, for jeg trodde jeg skulle holde på å bli gal, for jeg hadde jo ingen gudstro, jeg var jo administrerende direktør, jeg var sterk og stor og var fremgangsrik og så videre, men det var jo ikke det det handlet om, det handlet jo om helt annet, og da fikk jeg bare ringe til Rudolf Miller og si at du, takk for samarbeidet, jeg kan ikke jobbe her, det går ikke. Så jeg sluttet og har hatt et fantastisk liv etter det, men det er først de siste 15 årene som jeg da har kunnet arbeide med informasjon på en mer organisert, et mer strukturert måte gjennom disse utstillingene. Og det fine der, det er jo at jeg har jobbet da med media, jeg har litt grann erfaring fra media tidligere, og på hver utstilling jeg kom til, så ringte jeg til lokalmedia og snakket med de og sa at du, kan dere komme til biblioteket og ta med kamera, og det er en stor kulturell hendelse som skjer denne uka her og 5 uker fremover. Og så kom journalister og skrev om utstillingen, og på den måten så fikk jeg den største spredningen som man kan tenke seg. Så kanskje 1 million mennesker har lest om Martinus i dagsaviser i Sverige gjennom de utstillingene som jeg har gjort. Så det er jeg veldig glad for å ha kunnet bidra med. Men det har jo ikke kunnet gå om jeg ikke hadde tillit til at det er det her jeg vil gjøre, og det er det her hver gang for hver utstillingen så ber jeg en bønn om at det beste må skje. Og at ikke jeg står i veien for informasjon, men at teksten og det her fantastiske verket som Martinus har skrevet, at det er det som kommer i første omgang. Så på den måten så fikk mitt liv, etter at jeg var i forretningsverden, og da fikk mitt liv et helt nytt innehold. Og ja, man kan bare være takknemlig og takke hver dag for at man har et godt liv og er frisk og rask og får jobbe med disse tingene hver dag. Tak, Thor. Hvad hedder det? Hvordan reagerede din familie på de der, din forvandling dengang og dine omgivelser? Hvordan reagerede de på det? Ja, det var jo nesten like forvirret som jeg var. men vi var på to forskjellige planhalver da, men det er klart at jeg var jo ikke i balanse. Jeg var jo ganske sterk ubalanse gjennom det, og jeg kunne jo se aura, jeg kunne se falskheten i mennesker, og jeg kunne se det mørke og alt det her, og det var jo forferdelig å se, men jeg kunne ikke lukke igjen øynene for det kom jo bare til meg, og da trodde jo folk at nå holder Thor på å bli gal, og det hadde de jo helt rett i, at jeg ble jo gal, men jeg synes jeg er gal på en veldig god måte nå, for nå har jeg fått balanse i livet, og det tok mange år, bare det, vet du, Jan. Ja, Thor, hvordan, tak for det,
Hvordan bar du dig? Jeg ved jo, jeg har selv lavet 10 biblioteksudstillinger i Danmark, og jeg ved, det er et meget, meget stort arbejde. Men hvordan, jeg synes, det er imponerende, at du kunne få fat i de her lokale radioer og tv, lokal tv og i titningerne, altså aviserne. Hvordan bar du dig ad med det? Fordi det er jo ikke nogen let opgave, det der, at få journalisterne interesseret i de her ting. Det ved jeg af egen erfaring. Hvordan bar du dig ad? Hvordan fik du fat i de, hvordan tiltrak du de rigtige journalister? Ja, hvordan gjorde jeg det? Det var jo veldig forskjellig på forskjellige plasser. Jeg kontaktet jo i god tid journalister, redaktøren for avisen først, og fortalte om utstillingen, sendte materiale. Og når jeg da først hadde vernissage, så åpnet jeg av utstillingen, så ringte jeg igjen og sa, nå er utstillingen på plass, nå kan dere komme. Og før jeg gjorde det, så var jeg alltid en bønn for at det beste skal skje, ikke sant? Og bønnens makt, den er, vi kan ikke leve uten den, vi som har, som går veien, som går Martinus vei, ikke sant? Det er jo obligatorisk, og det er naturlig for oss, så det er ikke noe spesielt med det. Men det er klart, man møtte jo veldig forskjellige mennesker. Jeg husker en gang i en by som heter Karlskoga i Värmland i Sverige. Der ringte jeg, og dagen når jeg åpnet utstillingen, så kom en journalist, og så sa han at ja, han som arbeider med kultur, han kan ikke komme. Og, men så jeg sendt meg i stedet, jeg er sportsjournalist. Jaha, ja, men det gjør vel ingenting, sier jeg, så vil du gjøre det veldig lett for deg, og du vil skrive om det her, så får du den her brosjyren med den her teksten, så kan du ta det, for der har du hele syntesen av hva Tredje Testamentet handler om. Og to dager senere, så stod hele brosjyren nå ferdig kopiert over til en hel side i Karlskoga avis. Fantastisk. Så man vet aldri. Og når jeg ringte til radioen i Karlskoga, der har de en lokalradio med kanskje 5-6 tusen som hører på den lokalradioen. Og jeg ringte jo da og sa, fortalte at jeg skulle komme til Karlskoga. Og ja, men det er veldig bra, sa han. Det er veldig bra, derfor at vi er naboer med biblioteket, så biblioteket og radiokanalen, den, vi er vegg i vegg. Ja, men det var fint, sa jeg, så da, når du kommer til Karlskoga, sa mannen, så kommer du bare inn, og så tar vi det i direktsending direkte, hva du skal snakke om og sånn. Og så kom jeg inn og fikk på meg sånne hørelurer over ørene, ikke sant, og begynte å snakke, og så han sier, hva handler utstillingen om? Og jeg begynner å snakke om utstillingen, og Martinus og så videre, og så snakker jeg kanskje 5 minutter, og den her mannen, redaktøren der, han ser på meg som et spørsmålstegn, ikke sant? Og så gjør vi pause, og så spiller han musikk, og så sier han til meg at, altså jeg har jo misforstått det hele, sa han. Jeg trodde du skulle komme hit og snakke om turiststedet Mauritius. Om hva? Om turist? Ja, turist, ja. Ja, Mauritius. Nå, no, om Mauritius. Mauritius, ja. Rejser til Mauritius. Okay. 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 Så når man er ute i ukjent terreng, så vet man aldri hva man møter, men det må ha litt humor og litt glede og litt overskudd. Og når jeg da fortalte at nei, men du har jo misforstått det hele, jeg sa at det var en utstilling om Martinus om Tredje Testamentet. Ja, men da snakker du bare videre, sant? Så han spilte en låt, en sang, og så fikk jeg snakke videre. Så jeg fikk nesten 3 kvarter å snakke om Martinus. Fantastisk historie. Ja. Vi oplevede jo lidt det samme oppe i, Sindal, hvor borgmesterne jo heller ikke vidste, at der var en, der hed Martinus. Så han havde på sin kontordame til at skrive en tale, og han hed hele tiden Marius. Og jeg blev hele tiden nødt til at viske ham i øret, mens han holdt tale for hele forsamlingen. Han hedder ikke Marius, han hedder Martinus. Altså, de hopper jo på nogle gange og taler om det, de... Så vi har jo sådan nogle oplevelser rundt omkring. Men det er jo godt, at du har kunne komme ind de steder, Thor.
Fordi jeg ved det personligt, det er meget svært, og man skal, nogle de kan jo, de er jo åbne, og nogle de er helt lukkede over for det, så det er meget forskelligt. Man ja. Skal have heldet med sig også, på en måde. Ja. Det er veldig på forskellige steder. Så man, man må være åpen og fleksibel helt ja. Enkelt for at finde vejen fremover. Ja. Så må man med bønnens hjælp og vejledning ta de steg som kommer. Og, det havde ikke været muligt for mig at gøre det her arbejde, hvis jeg ikke havde haft vejledning. Det, ja. Det er helt umuligt. Ja, præcis. Og ja. Det er den samme erfaring, jeg også har haft. Jeg har også brugt bønnen hele tiden, fordi der er så mange faldgrupper, der er så mange sten på vejen. Og der er så mange ja. Afvisninger, men der er også så mange åbne døre, men det er med at finde de åbne døre og undgå stenene på vejen, ikke? Ikke sandt. Det er meget vigtigt. Og ja, det er også ja. Det, som Christian Mandstrøm skrev i sin sidste artikel, der er ingen åndsvidenskab uden bøn, så er det ikke en ægte åndsvidenskab. Man bliver nødt til at bruge bønnen, fordi der er så mange faldgrupper undervejs. Ja. Især når man er ude i felten, ikke? Så jeg synes også en ting, der er vigtig ved det, du har gjort, Thor, og det er også min egen erfaring, det er, at vi fik jo sat informationsmaterialet på plads, da vi fandt ud af, at vi kunne ikke bruge det, instituttet skrev dengang. Vi blev nødt til at lave vores egen fra bunden der i 2004, 5 og 6 og 7, og det, så vi havde det nogenlunde færdigt, lige før du gik i gang i Sverige, og så lavede du dit eget i Sverige. Og sådan, så vi kan give, så vi simpelthen kan give den rigtige information til journalisterne med det samme. Hvad tænker du om det? Ja, det er jo det handler om. Og sin institutet ikke selv har forstået den opgaven og ansvaret de har. Det, ja. Det har de aldrig gjort. Og jeg husker at efter min oplevelse 1982, ja. Så tænkte jeg at Det var en dame i Göteborg, en pike, journalist, og jeg fortalte henne om min oplevelse, og hun sa, kom ned til mig i morgen, Thor, for jeg har en bok at give dig. Og så kom jeg ned dagen efter, og da fik jeg hele første bindet av livets bok. Okay. Og så skulle jeg tilbage til Stockholm, for jeg var i bodde i Stockholm, og fra Göteborg til Stockholm, så hadde jeg læst ut hele boken. Okay. Ja, og du vet at det første bindene i livets bok, det er jo stort set en introduktion til ja. De andre seks bindene, ikke sant? Jo. Og jeg forstod allting, og jeg tænkte at altså, den mannen som har skrevet det her, han må jeg bare møte og treffe. Så jeg reiste 1983 til Klint, ja. For jeg tænkte at jeg vil treffe han, og da hørte jeg at han havde gått bort 1981. Og så mødte jeg Rolf, og så blev det et venskab med Rolf Elving, og så utifra det så kunne vi følge hverandre på den her informationsvejen, kan du se, for Rolf var jo den som i første omgang tog frem det her informationsmateriale, som Jan har brugt, Jan. Og så har jeg videreutviklet det, og så har jeg videreutviklet det, men det var jo hans grund, som la til grund for det arbejde, vi har kunnet gøre. Ja, og hans bog, Introduktion til det tredje testamente, fra 1997-98, ikke? Han er den første, der nogensinde tør nævne navnet det tredje testamente, af de folk, der var tæt på Martinus. Ja. Selv den dag i dag, når man går op på terrassen og ser kursusprogrammet med alle ugerne, der er det tredje testamente ikke nævnt et eneste gang i 2022. Ikke et eneste gang kan du finde navnet. Så det er jo sådan symptomatisk, så man kan jo sige, at Livets Skole og jer i Sverige og Fonden, det tredje testamente osv., vi har jo taget en helt anden vej, hvor vi informerer på en helt anden måde i virkeligheden. Ja, vi gør det, og det er veldig bra, at vi gør det, Jan, fordi at så længe instituttet ikke har forstået sin egen opgave, sit eget ansvar, og jeg kan fortælle dig, at jeg var jo og hørte da 1983, jeg var der en uke, og jeg gik på nogen foredrag, og kvelden så gik jeg på mitt rum og gråt, fordi jeg fik ikke det, som disse foredragsholderne snakket om, til at stemme med det, jeg havde oplevet og det, Martinus har skrevet om. Og jeg tænkte, her er det noe som er feil, det er noe som ikke stemmer. Og det her viste sig da ganske fort at instituttet har jo slått ind på en materialistisk vej, kan du sige, en forretningsvej. Ja.
Og det jo ikke den veien Martinus ville ha, utan han mente at det skulle være fritt som solen, og vi skulle kunne hjelpe hverandre og med informasjon, og være kjærlighetsfulle mot mennesker og det vi møter, og spride det her kjærlighetsbudskapet til menneskene. Præcis. Altså det vi arbejder på, nu sidder vi jo oppe i Klint i det her sommerhus, Villa Christiansen, mellem 25 og 30 mennesker om dagen, og om morgenen i hvert fald, og, eller om aftenen. Og det vi har jo en anden, vi har slået ind på en anden vej allerede der i 2005 og senere hen, at vi slået ind på en helt anden vej, hvor vi fortæller efter vores bedste overbevisning ud fra den vej, Martinus ville have informeret om det på, ikke? Og vi sætter det tredje testamente. Vi er jo ikke bange for at sige det tredje testamente. Og det åbner jo dørene for os, fordi det her, man har jo ikke tur at sige det der navn overhovedet. Og, og det vigtige er jo, når man er ærlig over mod titlen og den måde. Vi har haft nogle foredrag heroppe om mandagen med Jens Lindsby og Jes Arborg, og de fortæller jo tydeligt, hvad Martinus i sin sidste år det er kristendommens fortsættelse, fornyelse og fuldkommengørelse. Det er der slet ingen tvivl om. Og med det informationsmateriale, vi laver, der bliver det jo taget meget mere alvorligt. Det vi opdagede, før vi startede, det var jo, at der blev fra nogle af instituttet folk blev der sendt ting ind, og de blev interviewet. Jeg husker noget fra en avis, Ringkøbing Tiden, eller hvad pokker den hed. Der stod på forsiden, hvor nogen blev interviewet herovre fra Animer Institut, tror der blev skrevet, at med stor overskrift, jordkloden er et levende væsen i Ringkøbing Tiden. Og vi bliver jo til grin, hvis vi informerer forkert. Mm. Altså, det kan herre Bro Petersen jo i Ringkøbing, et par fiskerskibere, det kan jo slet ikke forholde sig til det, at jordkloden er et levende væsen. Man skal jo starte fra bunden i virkeligheden, i informationen, ikke? Gør det simpelt. Netto. Jeg har jo på hver utstilling jeg har gjort, så har jeg snakket om tredje testament og en fortsættelse på Bibelen. Og jeg har aldrig nævnt ordet kosmologi. Nej. Det harmonerer ikke med mit indre. Nej. Men tredje testamentet som en fortsættelse på Bibelen, det har jeg kontakt med, og det er det jeg har formidlet på alle utstillingene. Ja. Og også på den utstillingen, for jeg har jo, som du ved, et stort hus og et kafégalleri her i Engelsberg, i Sverige, i cirka 15 mil fra Stockholm. Og her har jeg jo da siden, hvor lenge er det nå, 16 år tilbake, en Martinus-utstilling, og den er permanent. Ja. Ja, og det kommer, for 2 uker siden så hadde en mann syklet fra Uppsala, hadde hørt om utstillingen, og han var her 2 timer og fikk med sig information, og ibland kommer en familie fra Lidingö, og det kommer lidt folk og ser den utstillingen, og det glæder mig altid. Har du også en café der i samme hus? Mm-hmm. Ja, jeg har en café i samme hus, ja. Det har jeg, men jeg har jo ikke åpent som vanlig café, for det står på døren at de må ringe. Ring mig, så åpner jeg. Okay. Er jeg her, så åpner jeg altid. Har det givet dig meget glæde at lave det her informationsarbejde, Thor? Det har givet mig livets mening, skal jeg vel sige, ja. Ja. Det har det gjort, for jeg mener, det er jo, hver og en af os har jo gennem inkarnationen oparbejdet forskellige talenter, ikke sant? Det ved vi. Og når man da får lov til at bruge det ringe talent, som man har, til det, som man synes er vigtigt, så er man jo veldig taknemmelig for at blive en informatør i Guds netværk, og det er jo det handler om. Hvad er din, Thor, hvad er dine fremtidsvisioner, og hvad er dine planer med dit eget liv fremover? Hvad tænker du selv at gøre? Også med oplysningsarbejde, har du indstillet det nu, eller vil du fortsætte, eller hvordan ligger landet? Jeg ved, du prøver at overtale dem i Göteborg, men det gør ikke rigtig på det. Det har jo været ganske stille under pandemien, ja. Vi startede det. Ja. Men jeg har jo sådan, man så jo frø
for kommende utstillinger. Jeg har sådd ganske mange frø for nye utstillinger som kommer kanskje i høst eller neste år eller 2024. Så jeg fortsætter med informationsjobben, men kanskje ikke så intensivt som det har været, men jeg forsøger så godt jeg kan efter bedste evne. Og så kom jeg på at jeg har jo da, jeg har jo fyldt 75 år. Jeg fylder 75 år til jul, ja. Okay, 75, ja. Jeg er en gammel mand, en gammel mand. Nej. Men jeg føler mig ikke gammel. Jeg spiller tennis og har et veldig godt liv og er aktiv og så. Og i kaféen her, så jeg mærkte jo at i den her bygden, som det heter Engelsberg, der er veldig mange ensomme mennesker. Så for 5 år siden så sendte jeg ut et brev og ba de som vil komme hver torsdag klokken 2. Og så har de med sig kaker, og så koker jeg kaffe, og så får de ha et socialt samvær, og det kommer ibland 10 personer, ibland 8 personer, ibland 30 personer, det er lidt forskelligt. Men de ved at hver torsdag klokken 2, så kan vi gå til Tor, og her er utstillingen permanent, så alle ser den utstillingen, alle ved at jeg jobber med Martinus, og hele kommunen og hele Fagerstad kommune ved at jeg jobber med Martinus. Så jeg kommer ikke unna, så jeg er en offentlig person her som har heist flagget for Martinus, og det gjør meg ingenting, og de vet hva jeg står for, så det, nei, det er fantastisk, et eventyr helt enkelt. Dejligt å høre. Må jeg lige spørre, Thor, det koster jo, det må have kostet dig mange penge, fordi Sverige er jo et kæmpe land. Jeg ved, du kørte rundt med din campingvogn efter bilen og overnattede den for at få low cost, altså for lave omkostninger, ikke? Så hvordan finansierede du det der udstillingseventyr? På bibliotekene koster det ingenting at stille ud. Det koster ingenting. Og de første 5 årene så betalte jeg alt fra min egen pung. Men så fik jeg da tredje testamentet i stiftelsen i Göteborg. De betalte bensin for mig. Bensin, ja. Det er det eneste bidrag jeg har fått. Og så får jeg 300 kroner per måned for at holde Martinus-utstillingen her åben. Det er det. Okay. Det er det jeg får en bidrag, om man siger sådan. Ja. Men det er klart, jeg har brugt veldig med min egen private arv. Ja. På å reise rundt og tale om Martinus og så, så det, men det gjør meg glede. Det finnes ikke noe bedre måte å bruke seg. Det er bare så tilhørende her forstår, at det koster nemlig det her. Men du, fordi overnatten, nu rejser jeg jo selv kolossalt meget, og jeg ved, det koster jo transport og bro og fly og alt det der, men det koster jo også med overnatninger. Hvordan overnatninger, var det campingvognen, eller var det hoteller, eller hvordan var det? Jan, jeg har overnattet mer enn 500 netter i min campingvogn i forbindelse med utstillinger. Ja. Og så gjør jeg det sånn at jeg spiller jo golf, men jeg er jo ikke noe særlig god golfspiller. Men jeg navigerer på golfbaner, der kan man stå med campingvognen, og der står man i stort sett gratis. Ok. På golfpladsernes parkeringsplads? Ja. Så det, så jeg har en eneste natt inne på campingplass, resten er på free camping, for jeg har solpanel på min camping. Og ellers er det på golfbaner, og så er det golfbaner ofte nære de byene som jeg da stiller ut utstillingene på, ikke sant? Ok, smart. Ja, så den fattige han får være kreativ og finne løsninger. Interessant. Så du investerede i en campingvogn, altså så du kunne åke rundt, ikke? Så du kunne køre rundt? Min far døde år 2000, og da arvet jeg litt penger, og da kjøpte jeg en ny campingvogn for de pengene. Ja. Og det er nå 22 år siden, og jeg har fremdeles den campingvognen, og den fungerer like bra i dag som den gjorde for 22 år siden, så den bruker jeg. Og den står på gården her hos meg, og når jeg får gjester, så har jeg det som hytte og sommerhus, kan du sige, som gæstene kan bo i. Gæstehus, ja. Du har også børn, ikke, Thor? Voksne børn? Ja, jeg har datter i Oslo og 3 barnebarn til 3 gutter, 3 drenger, som er idrettsinteressert og sånn. Så
Jeg er i kontakt med de, og de liker at bo i campingvogne og sådan. Okay. Hvad siger din datter til, at hendes far laver det der? Og dine børnebørn, hvad siger de til det? Ja, de har jo været her og hørt med folk foredrag en gang, og de siger det, at ja, det er veldig, veldig, det er sikkert veldig bra det du snakker om, pappa, men jeg skjønner ikke rigtig, hvad det betyder, men det var jo 10 år siden. Nu har hun selv begynt at læse, så nu er hun kommet lidt længere og forstår, at her er det en guldgruve, som man kan finde i litteraturen. Okay, er de selv begyndt at læse, siger du, nogen af dem? Min datter har begyndt at læse, ja. Okay, din datter har begyndt at læse. Så der er kommet en lidt fælles interesse der. Ja, hun jobber med mennesker. Hun jobber som terapeut med kognitiv terapi. Og møter jo veldig mange forskellige mennesker, som har problemer. Og vil gerne da forstå hele bildet. Hvorfor er mennesket så komplekst og så komplicert? Og vi er jo komplekst og komplicert, så længe vi har rester af dyrerike i os, ikke sant? Og det er det, jeg forsøgte at fortælle henne, at vi er jo både mennesker, og vi er samtidig, så har vi rester fra dyrerike, og den blandingen, det gør, at vi får ofte, mange mennesker får vanskeligheder i livene sine, og da må de forsøge at komme til indsigt om, hvad de kan forandre, og da er jo litteraturen til hjælp, og, og samtale kan være til hjælp. Ja. Har du også talt med din datter om din brug af bønnen? Om bønnen, ja. Ja, det har jeg. Ja, hvordan tog hun imod det? Nej, hun bruger den selv. Hun siger det, at hun har en veldig stærk intuition. Ja. Og siger det, at ja, men du snakker på en sådan fin måde til menneskene. Ja, men det er så mærkeligt, pappa, siger hun, fordi jeg ved, hvad jeg skal sige, og så siger jeg det, og så bliver det ret. Okay. Ja, og så hun bruger sin intuition, hun har jo lært sin metode, men hun bruger sin intuition for at vejlede folk, og så hun har en medial emne, og det jeg holder på med, det har hun helt accepteret, og jeg er veldig glad for, at en gamle far gør det, han gør. Dejligt. Hvad med dine børnebørn? Hvor gamle er de? 18, 15 og 10. Okay, hvad siger de om det, hører med? Prater de om det? Taler de om det? Ja, de snakker ikke noget om det, men de siger det at, nej, men jeg tror ikke på Gud, jeg siger det. Nej, men de gjør ingenting, siger jeg, for du ved, innerst inne så er det jo likevel en gudegnist. Og når du bliver ældre, så tænker du andre tanker. Du tænker dine tanker nå, som du er en dreng, og så tænker du andre tanker, når du bliver voksen og bliver lidt ældre, ikke sant? Og, så de er på sin del, og jeg prater jo ikke til dem, om de ikke vil høre, så... Så man får tage det med en tese om gangen, ikke sant? Så, præcis. Ja. Og må jeg lige have spørge dig om de her helsemesser, du har lavet en cirka 30 stykker, også af dem. Det er jo det, vi gør meget i Danmark fredag, lørdag og søndag på de store byer der. Men det er jo en helt anden måde at ud. Kan du lige fortælle os lidt om, det er jo en helt anden måde at udstille på, ikke? Ja, helt anden måde. Helt anden måde, og der er det en begrænset tid, som ofte lørdag søndag, det kan være fredag lørdag søndag, men ofte er det to dager. Og da har man en stand, og så har man et bord, og så har man bøkene, og så har man informationsmateriale, og så har man kanskje et eller to foredrag i en sal i forbindelse med messen, helsemesse, eller spirituel messe, som det heter. Og der møter man jo veldig forskellige mennesker. Det er jo spåkoner, ikke sant? Og det er kristaller, og det er tarot, og det er dans, og det er you name it. Det er et diverse forskellige, masse forskellige saker. Og, men jeg fandt ut at jeg koncentrerte mig mere på, i og med at jeg har lettere for at komme ind på bibliotek og få større opmærksomhed for et større publik. Ja. Så jeg lagt energien på biblioteken i stedet. Ja. Og jeg undersøgte også, da jeg var i Danmark, og undersøgte muligheten for at kunne bygge og gøre noget med biblioteken i Danmark. Men dere i Danmark er anderledes organiserte end vi er i Sverige. Biblioteken er anderledes organiserte, så det er ikke så let at komme ind med en udstilling på et bibliotek i Danmark. Det er men man kan gerne forsøge. Må jeg spørge dig, Thor,
Det her med, nu har I været gået ud til 1 million mennesker og læst i avisen i Sverige, i de forskellige aviser, at der har været udstillinger, og Martinus eksisterer, det tredje testamente eksisterer. Har det lykkedes jer at få kontakt med studiegrupper, eller er der opstået studiegrupper via de der udstillinger, eller hvordan, hvad er din fornemmelse? Når jeg kom til en by og havde en udstilling, så undersøgte jeg, finns det Martinus interesserte på den her, i den her byen, og så tog jeg kontakt med dem. Og så bad jeg de til at samarbejde med mig om udstillingen. Jeg gjorde jobbet, men jeg ville gerne have med en lokal person på stedet. Og da var det jo sådan, Jan, at ibland så mødte man et varmt menneske, som sagde, ja, men det vil jeg gerne gøre. Men ibland så mødte man nogen, som sagde, ja, men jeg snakker jo bare om Martinus kosmologi, jeg vil ikke have noget med det her at gøre. Ja, ja. Mm. Ja, og det, og, men det, de får gøre, hvad de vil for mig, va? Men det var jo ofte sådan, at jeg tog ind disse lokale menneskene, og så havde jeg da en liste liggende. Vil du vite mere om tredje testamentet, så skriv op dit navn og kontaktperson og mailadresse, og så overlade jeg den til den lokale varme person, som jobber lokalt, og så har det på flere steder kommet masse nye studiegrupper i gang. Okay, det lyder bra. Fra Haparanda, ja, til Piteå, til Luleå, til Skellefteå, ja, til altså, you name it. Ja. Jeg vet ikke rigtig hvor mange, men det er mange nye studiegrupper, ja, som blev født, som man siger sådan. Præcis, de bliver født via messerne, via udstillingerne, ikke? Ja. Og det er den samme, det er den samme erfaring, vi har i Danmark. På et tidspunkt var vi oppe på 13 nye studiegrupper i Danmark, fordi men det vi gør, det vi har gjort hernede, der har vi jo på, vi laver primært helsemesser nu, altså kropsindholdmesser, og der har vi jo altid en seddel til at ligge, hvor man kan skrive sit navn ned, hvis man er interesseret i studiegruppe i den pågældende by, Odense, Aarhus, Aalborg, København og hvor det nu er, og så kan man skrive sit navn og e-mail og telefonnummer ned, sådan så vi kan blive kontaktet, når studiegrupperne starter om efteråret hver år. Det er den måde, man skal få folk i tale og huske dem, for hvis de bare går forbi, så glemmer de det jo ofte, og så ved de ikke, hvor de skal. Folk vil jo gerne have sociale relationer, de vil gerne mødes med nogle mennesker, der har samme interesser jo. Ja, det er jo samme erfaring jeg har, at man må få det til, og de som er interesserte skriver jo sit navn og sit telefonnummer og sin mailadresse, og så vokste det derifra, så flere av disse studiegruppene i Sverige, de har jo pågått nå i flere år allerede. Og, men de merker jo det at det er, det kommer nye, det kommer ikke så mange nye til disse, for nå er jo medielandskapet forandret. Det er jo informasjon på nettet, ikke sant, og mobilen og på internet og hjemmesider og så videre. Så ja, men vi jobber på. Og så er det en social, jeg mener en studiegruppe, da møtes man, som man gjør før, menneske til menneske, og da kan man jo ta opp sine egne tanker og sånn, og dele de, og få litt respons og litt forklaring til både livet og kjærligheten og til sine egne problemer i beste fall. Dejligt å høre, Tor. Vi skal snart op og have noget at spise op på terrassen, hvor vi går en 12-15 stykker op og spiser hver dag. Og, så vi skal nok til at runde stille af, men det kan jo være, at nogen har spørgsmål her i salen til dig. Kan vi se, Johanne? Ja. Ja. Jeg er norsk, og jeg er meget interessant, om der er noget til højre. Jeg er norsk, og jeg undrer, om der er noget i Norge, Martinus. Kan du høre det, Tor? Jeg hører, jeg hørte ikke spørgsmålet, jeg hørte, at man norsk og var i Norge. Jeg tror, at det her, så kan han bedre høre det. Hej, jeg er norsk. Og, men jeg, hvad heter du? Jeg heter Johanne. Johanne, hej Johanne. Hej. Jeg bor ikke i Norge, men jeg rejser, jeg har familie der oppe. Og jeg undrer, om det er noe Martinus i Norge? Ja, det er det, men ikke så veldig mye. Men det finnes. Spørsmålet er hvor du har familie henne. Jeg har familie i Sørum, nær Oslo og i Ålesund.
i Ålesund og i Sørum. Ja, Sørumsand hedder det. Sørumsand, ja, ok. Ja. Det finnes jo en studiegruppe i Oslo, vet jeg. Den har pågått i mange, mange år. Jeg vet ikke hvor aktive, ja, aktive det er. Nå, ok. Om du går inn på Kosmologisk Forum, ja, og så går du inn på Norge, der kan du finne de kontaktpersonene for Norge. Ok. Nå, takk. Kosmologiskforum.se. Ja. Og så längst ned på den, når du scroller ned på den siden, så står det både kontakter i Danmark og kontakter i Sverige. Tack så mycket. Ja. Jag var bara lite för nyfiken sedan du är norsk. Ja, ja, jag skönner. Så undrar om det var något, jag hoppas på det. Så tack. Ja, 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 ja. Tack så mycket. Lycka till. Tack. Ha det fint, og takk for meg. Det var hyggelig å få være med. Det var synd at vi ikke kunne se hverandre, men jeg får vel komme til Glimt neste år, kanskje, Jan. Det er du meget velkommen til. Vi regner med igen at holde det. Vi repeterer det jo hver år. Kurset heroppe, vores ugekursus. Og vi tilstræber jo i øjeblikket en samling af sagen, i stedet for den splittelse, der har været i årtier. At vi prøver at arbejde proaktivt på at samle sagen og gå op på terrassen og ædre eller spise. Og selvfølgelig, og vi kender jo mange af de folk, så vi ligesom vi viser fladet, vi er der, vi er præsent. Og det betyder, at du ved, at vi skal, det er det med, som vi skriver om i den nye verdenskultur, om fjendekærlighed. Det kan jo ikke nytte noget, vi er fjender, så vi må jo tø deres frosne hjerter op. Hvad tænker du om det, Tor? Jeg forstod ikke rigtigt, hvad du mente, Jan. Nej, jeg mener, Martinus siger jo tit, at hvis der er folk, der har modstand på en, de har jo haft en del modstand på os, frie fugle, som man kan sige det, ikke? Ja, ja, ja. Det er du klar over, og så derfor skal vi jo bare skinne som solen for dem. Det er jo egentlig det, der egentlig handler lidt om, ikke? Så vi tør dem op. Nej, det gælder bare at være sig selv. Det er rigtig langt, Jan. Præcis, præcis. Det er jo det, det handler om. Og andre får tænke sine tanker og gå sin vej, men hver og en af os må jo gå hver sin vej også. Præcis. Det er jo præcis. Så man får, om det er ubehagelige energier, da må man jo be om beskyttelse, ikke sant? Jo, jo, præcis. Ja, og det kan man få på terrassen også. Ja, ja, præcis. Ja, tak, Tor. Jeg tror, vi runder stille og roligt af. Nu er den 20 minutter i 5, og jeg tror, vi har spurgt om det, vi vil spørge om i den her omgang. Ja. Og jeg er glad for, tak fordi du vil medvirke og dele dine erfaringer, og så videre, så videre. Hey. Var det hyggelig, og ha det godt og lev vel alle sammen. Jo, tak skal du have, Tor. Mange tak. Skal du have for det? Jeg var så spændt. Ja, det var godt, du spurgte, Johanne. Hvad var den hed, den der, Jan? Kosmologisk? Hvad den hed? Kosmologisk Forum? Kosmologisk Forum. Se. Det er en svensk søde. Kosmologisk Forum. Ja, det husker jeg ikke. Ja. Hvorfor får du ferie, Johanne? Jan har skrevet dig. Det er jo ikke rigtigt, det der. Hvor tak skal du have? Det er rigtigt. Er der bindestreg, så? Og det kan godt være. Jeg vidste, at jeg ikke ved det. Nu tager vi lige, så du kan få 1000 tak. Ja, er der bindestreg med den? Det ved jeg ikke. Nej. Jeg har lige hængt op på den. Nå. Det er skridt. Men det er sjovt, det hedder kosmologisk, kosmologi, og det vil jeg med det. Nej, men det er jo den side. Det er jo kosmologi, er den materialistiske genre inden for sagen med kosmologi, har jo domineret via instituttets mening de sidste 40 år. 50 år. Og det er hamret fast jo. Og det er jo banket fast. Og derfor er det jo det, vi bruger ikke ordet her, fordi det er misvigt. Det handler om generationsskift, ikke? Det er ikke et retvisende ord. Nej. Det er jo meget få artikler. Ja. At Martinus har brugt det. Det er meget lidt. Det er næsten ingenting. Altså hende der oversatte til det spanske, hvad hun hedder? Martha von. Altså hun lavede en kort skrift fra Martinus, som han havde skrevet,
om hvad hans værk handler om. Og der brugte han kosmologi to gange i det udlæg, men det er også den eneste gang, jeg har set det. Ja, ja. Ja, det er, du skal jo regne med, det andet er brugt 1000 gange. Det er helt far out. Ja. Og det er jo under camouflageperioden, hvor han ville arbejde i ro og fred, der kunne han jo bruge det der, for der var ikke nogen, der interesserede sig for det. Jamen det var også det, at jeg undrede mig over, at Thor heller ikke ville bruge det med hans side. Men det er den eneste side, det er jo ikke hans side, han henviser bare til hans side. Det er ikke hans side. Det er ikke hans side, nej. Han henviser bare til sin side. Men de sidder jo tungt på hele stadigvæk informationsflowet, og der sidder banker de jo det der gamle navn fast. Nok, men nu er de også begyndt selv at få lavet deres score af åndsvidenskab i alle deres brosyrer. Ja. Og det har taget 20 år at nå derhen fra det der til det der. Nu skal de så bruge 20 år til, så vi når over til det tredje testamente. Det er jo en periode. Plus nogle af de fordøjere, at det er ham der Terkelsen laver, han snakker åbent om det tredje testamente også. Nu, ja, men det gjorde han ikke for tidligere. Nej. Nu kommer det kommer stille og roligt hen ad vejen. Men det er jo klart, og Kai? Ja, et lille en. Kosmos, tror jeg, betyder den materielle verden, der er lige omkring os. Er det sådan, kosmos betyder, der er kosmos, det er det ordnede verdensalt. Det er kosmos. Det er den fysiske verden. Men kosmos og kosmologi. Ja. Det man har i Danmark på universitetet, har man kosmologi. Center for Dark Cosmology. Det er de sorte huller, man studerer på København Universitet. Dark Cosmology Institute. Ja, okay. Så det er, man er jo over i det helt materialistiske med stjerner og sorte huller. Ja. Det er det betyder i dag, hvor videnskaben er gået hen. Fysisk. Men det er første skridt, sandsynligvis. Ja, det tager noget tid, men det er selvfølgelig klart, at vi skal være sande og ærlige over for Martinus. Og det er klart, at Martinus siger tredje testamente til sidst, og han kommer først med afsløringen til sidst. Efter 60 års forfatterskab. Og så går man tilbage og bruger noget, han brugte en gang i 1950'erne. Fordi man ikke selv er moden til at turde benytte det. Det var det, jeg sagde sidste dag. Man skal ikke bede folk om at bruge ordet tredje testamente, for det kræver en indvielse at gå igennem det. Altså tør man ikke. Og deres blad hedder den dag i dag kosmos. Jamen det er ikke kosmos og kosmologi er ikke det samme. Det har det jo altid. Ja, men det er ikke noget med kosmologi at gøre. Og kosmologi. Det er læren om. Og læren om det ordnede kosmos. Ja. Men kosmos, det er jo bare kosmos, det er bare verdensalt. Det har der bare heddet altid. Ja, det er fint nok. Ja. Men det er fint nok. Men det eneste rigtige der, altså vi har jo kørt ud med det der budskab i 22 år eller 20 år. Og det giver pole. Så ingen lærte. Nu fik hun godt fat. Jeg undrer mig nogle gange, er der ikke nogen kristen, nogen der kalder sig kristen? Er der ingen fra sådan en stand? Nogen der kalder sig hvad? Ja, nogen det er kristendom, men nogen der er i nogle religiøse sammenhæng. Som hvad? Som er interesseret i Martinus' stand. Jo, det kan være kommet. Folk kommer jo ind til at læse åndsvidenskaber og det der fra alle mulige retninger. Okay. Jo, altså der er jo masser af eksempler inden for sagen. Der er jo mange forskellige retninger. Du kan komme ind og studere det, fordi du er ateist og ikke kan finde mening med livet. Du er materialist, du er gudsløs. Du kan også komme ind for dem, der ikke er gudsløs. Jamen, vi kan ikke bare møde dig op og tage mig så fra dig. Mary McGovern kom fra et kloster i Skotland. Altså, der er masser af tabu. Kom fra en kristen familie. Der er masser af religiøse tilgang. Også muslimer, der kommer hos dem. Der er også muslimer. Jeg tror, vi tiltaler dem, der allerede har. Så gør vi det bare det. Men vi kommer af forskellige, altså ligesom dem, der begynder at læse det her, de kommer af alle mulige forskellige retninger. De har alle mulige forskellige tilgange. Der er også nogen, der slet ikke kan tåle det der ord, det er, vi vil bare have til at fokusere. Nogen kommer fra den religiøse side rigtig mange, og det husker du også selv. Jeg har været til at gå til Jesus. Tak. Det er godt.
Tak for nu. Ja, velbekomme. Det er man har tørt. Ja, det er virkelig. Det er virkelig meget godt. Det var godt, du måtte spære, når han så har været en gammel mand. Så kan I nej. Okay, so we're online. Welcome to this first international week of the summer season. It's the fifth.